Vi er simpelthen så glade for, at det endte sådan her, og det er ja, bare fantastisk. Den kreative og eksperimentelle undervisning i design og teknologi i Fredericia fik mandag et ekstra boost. Det fælleskommunale teknologiværksted Makerspace indviede nemlig kl. 15 sine helt nyrenoverede lokaler på Kulturkasernen. Det sker med støtte for både byrådet og Google. Vi har været så heldige, at byrådet sidste år afsat 1 million kroner til at sætte rammerne her i stand. Det er jo de gamle værkstedslokaler nede på Kulturkasernen. Det var sådan til at få de rå elementer på plads. Udsugning, akustik, vægge, gulve og sådan nogle ting. Og udover det, så har Google-fonden også givet 550.000 kroner til, at vi også kan få indrettet lokalerne, så de faktisk bliver til det her enormt inspirerende undervisningsmiljø, som vi gerne vil have. En kønlig væg. Ja, det er jo noget, vi har investeret i for rigtig mange år siden, og jeg tror, at det første, da vi foreslog det, der var der ikke alle, der lige kunne se, hvad ideen med sådan et sted som det her det er, eller lige vidste, hvad det var. Men det er jo blevet en rigtig, rigtig stor succes. Det kan vi jo se, der er folkeskoleelever, der besøger det. De bliver brugt i uddannelsesinstitutioner, men det er jo også et fritidstilbud. Man kan komme herned og prøve nye teknologier. Men det gør jo også, at de unge og vores børn skal lære teknologierne at kende. Men jo også, at man skal forholde sig kritisk til de teknologier, der nu er en del af ens hverdag. Fordi det er det jo for os alle sammen en del af hverdagen, de her teknologier, der også er hernede på Makerspace. De mange penge er blandt andet blevet brugt på en bemærkelsesværdig lyssætning. Noget af det, jeg synes, der faktisk er noget af det fedeste, vi har arbejdet med hernede, det er vores lyssætning. Og det jo, handler jo om, at vi gerne vil skabe et undervisningsmiljø, hvor vi inviterer til, at der foregår nogle bestemte typer aktiviteter. Vi skal være kreative, vi skal designe, vi skal idégenerere hernede. Og der har vi blandt andet brugt lyset til at kunne henlede opmærksomheden på nogle bestemte områder. Det er både det, at der foregår noget på gulvet, der er noget, der foregår op i loftet. Og jeg kan lige prøve at vise, hvordan at lyset herinde i det store rum fungerer. Fordi udover at vi selvfølgelig kan mørklægge fuldstændig, det er vi jo i princippet ikke interesseret i. Men når vi så bruger lyset herinde, så kan vi sige, at nu er lyset tændt på bordene. Det vil sige, at vi ved, at der skal foregå nogle aktiviteter her. Men vi kan også skrue op og sige, nu henleder vi lige opmærksomheden ud på områderne ude ved siden af, hvor der er nogle af de elementer, som vi gerne vil have inddraget i undervisningen. Det er noget af det, det ligesom inviterer til, at man får en anderledes oplevelse end i sådan et klassisk undervisningslokale, når man er hernede. Og det har været rigtig vigtigt for os at få skabt den her stemning, når man kommer ind hernede. Så ved man godt, både som barn og som voksne, her skal der ske noget andet, end det vi er vant til, når vi går i skole. Og det er noget af det, vi gerne vil holde fanen højt på, at vi får skabt en fed oplevelse. Det skal være fedt at arbejde med teknologi, og det har vi desværre rigtig mange børn, der ikke synes. Og rigtig specielt piger har en oplevelse af, at det er ikke noget for dem, og de kan ikke finde ud af det. Og det er ikke sandt, for de er faktisk enormt dygtige til det, men derfor er det rigtig vigtigt, at vi faktisk også har fået skabt et miljø, som ligesom inviterer til, at her foregår der noget, som ikke kun handler om at nørde med teknologierne, men at der faktisk er noget, der handler om kreativitet og design, og som også inviterer til, at man har lyst til bare at være her og hænge ud. Vi snakkede sådan om, at det måtte godt have sådan lidt en oplevelse af at gå på kaffebar. Altså det der med, at man, det er rart at være her, og man har lyst til at blive siddende, og man fordyber sig, og man er bare til stede i rummet. Og vi havde faktisk et fint eksempel her tidligere i dag, hvor vi havde en 4. klasse, og de var hernede for første gang, og de synes bare, det var så fedt at være hernede. Og de skulle bygge broer, og da de var færdige klokken 1, der var der faktisk en del af eleverne, der lige skulle nå at spise deres madpakke, fordi at det havde de simpelthen sprunget over. De ville ikke holde pause, for de var så optaget af det, de havde gang i. Så, og det er jo noget af det er jo det, vi gerne vil have, at man har den oplevelse, når man er hernede, at man bare bliver opslugt af det at lave noget, man synes, der er fedt. Man ikke tænker på, at man er i gang med at lære, men at man laver noget, der er meningsfuldt. Det er meget imponerende, vil jeg sige. Det er lidt en anden skala, end jeg havde forestillet mig. Nu er det første gang, jeg er herinde, så, og det virker meget gennemført. Og som vi talte om tidligere, det virker til, at man har, man kan sige,
hele processen herinde. Man kan lave 3D-print, man kan lave engraveringer, man kan lave cutouts til t-shirts, man kan lave broderinger. Der er nærmest ikke den del, man ikke kan gøre. Man kan lave programmering, man kan lave, kunne forstå på Kia, man kunne lave robotteknologi også. Så det virker virkelig til, at der er masser af muligheder for de mennesker, som kommer her og arbejder her. De midler, som vi har fået fra byrådet, har vi brugt til sådan nogle ret basale ting, som udsugning, der skal være på pladsen, og man har rigtig meget undervisning hernede. Det er også til vores laserskærer, som også kræver noget særlig udsugning. Det er simple ting som god akustik, det er at få bare at få malet og få nogle nye gulve osv., så vi faktisk har nogle tidsvarende undervisningslokaler. Vi er rigtig glade for, at Google også har kunnet se en idé i det her sted og har investeret i det. Og så har vi jo selv spyttet 1 million i som kommune, fordi der var behov for, at vi renoverede lokalerne, så de også fremadrettet levede op til at være et uddannelsestilbud, og et undervisningsmiljø hernede var i orden. Og så har Google jo så også kunne se en idé i at hjælpe os med det og lave nogle læringszoner og også indkøbe noget udstyr, som vi havde brug for. Det er faktisk en af de nye teknologier, vi har købt for de midler, vi har fået fra Google. Det er en broderimaskine, som kan brodere jo primært på tekstil. Men der kan man altså lave sine egne designs og få det koblet ind i det arbejde, som vi i øvrigt laver. Ikke også? Den er ret sjov i forhold til håndværk og design, men den kan også være sjov i forhold til for eksempel at upcycle, altså at have noget tøj, som man synes er blevet lidt outdated, men hvor man så har mulighed for selv at designe noget broderi, som man kan få lagt på sine tekstiler. Formålet er jo at, man kan sige, gøre opmærksom på, at vi har jo noget forretning her i området, og det er ikke kun at drive datacenter. Det er også at støtte initiativer, såsom Megaspace blandt andre. Og det gør vi igennem et projekt, der hedder Google Data Center Community Grants, som er en måde, hvor vi kan række ud på og som sagt understøtte lokale initiativer, hvor man kan være med til at løfte et uddannelsesniveau eller pege en retning, hvor man kan bidrage til udvikling inden for området, om det er robotteknologi eller programmering eller hvad det nu end er. Det er egentlig derfor, at vi blandt andet bidrager til det her. Nogle af de teknologier, som de også har ude på skolerne, det er de her scanner cut-maskiner, som vi bruger til at arbejde med nyl. Det er blandt andet til både sådan noget helt basic at lave klistermærker, det skiltefolie, man bruger til det, eller det kan være til at trykke på t-shirts, altså noget tekstiltryk. Og der har vi faktisk både nogle små og nogle store nogle til at sætte det i værk. Vi bruger det som sådan nogle basis designteknikker til at finde ud af, hvordan det, altså man bruger det jo ofte til i forbindelse med håndværk og design. Man selv designer sine egne t-shirts, eller det kan jo bare være simpel mulepose, eller man gerne vil skabe nogle særlige udtryk, som man gerne vil sende ud i verden på en eller anden måde. Men hvorfor er det her nødvendigt? Hvorfor er det ikke nok med matematik og dansk og samfundsfag? Ja, det kunne man sige, men det her det er jo matematik og dansk og samfundsfag. Når vi arbejder med teknologierne og uddanner vores elever i at forstå, hvordan teknologierne fungerer, hvilke intentioner der ligger bag deres design, og hvad vi kan bruge dem til, og hvordan vi etisk kan sætte dem i spil på en etisk måde i vores samfund, jamen så er vi jo i fuld gang med at arbejde med samfundsfag. Vi er i fuld gang med at arbejde med matematik, når vi arbejder med vores 3D-printer osv. Og det er væsentligt sjovere at lære at arbejde med geometri, når man faktisk kan skabe de geometriske figurer og bruge dem til at lave et design med, som løser en eller anden særlig udfordring, frem for at man sidder og tegner det på et stykke ternet papir, som man måske nogle gange gør i en klassisk undervisningssituation. Og de unge, de skal gives til at begå sig i al den teknologi, der er en del af deres generation. Det er en del af det at være dannelse og lære at begå sig i en verden, som er digital, og det bliver den jo i hvert fald også i fremtiden, det kan vi jo se. Der kommer alle mulige forskellige teknologier hele tiden, og det skal man jo forholde sig til som børn og unge i dag. Og det er det, vi prøver at lære dem her nede i Megaspace. Google har sendt ikke mindre end 2 legater på samlet set
740.000 kroner til udvikling af Makerspace. Den pulje, vi har fået fra Google, har vi simpelthen brugt til at indrette med. Altså det er møbler, det er de ting, der er kommet op at hænge. Det er også indkøb af nogle nye teknologier, blandt andet en ny laserskærer og nogle nye robotarme, som er med til at inspirere til den type af aktiviteter, som de teknologier de ligesom peger ind i. Så det er særligt, når man kigger sig rundt, vil man mest få øje på det, vi har fået, altså de midler, som vi har fået fra Google, det er de ligesom har resulteret i, fordi det er alt det synlige. Det er lyssætningen, det er bordene, det er tavlerne, og det er alle de her elementer, der gør, at vi har et fedt lokale og får en fed fornemmelse, når vi træder ind i det her nu. Og måden at undervise på giver rigtig gode resultater. Her kan alle nemlig være med. Vi oplever faktisk, at den her måde at lave undervisning på ofte er langt mere inkluderende end en mere klassisk undervisning. Når vi arbejder med teknologier, så behøver man heller ikke at være stærk i sit modersmål, fordi at de fleste teknologier er modersmålsneutrale, fordi de fungerer på baggrund af nogle symboler osv., som ikke knytter sig til et bestemt sprog. Men den her type af undervisning, hvor man også er meget aktiv og er rigtig meget i gang, og hvor man er skabende, der oplever vi også, at der er rigtig mange børn, der faktisk får nogle fede succesoplevelser. De bliver ekstremt stolte af de produkter, de kan skabe, og de har en oplevelse af, at de faktisk står med noget, som er flot og er godt og ordentligt, hvor man måske nogle gange kan også godt, altså i en almindelig undervisningssituation, kan blive ramt af, at man ikke kan løse opgaven ordentligt, fordi man måske har udfordringer med sproget, eller matematikken den driller. Og det ser vi bare her, at der er mange lærere, der kommer herned med elever på min klasse, og så siger de, gud, vi får lige øje på, at ham eller hende der, de blomstrer, de gør noget, der sker noget andet, når de er her, og er i den her type af lokale. Og det er jo vigtigt at sige, at det her det er jo ikke kun noget, vi skal have her. Vi skal jo have det ude på alle skolerne. Det fik vi jo midler til sidste år fra Villumfonden. Så det her, lige nu har vi jo den kæmpe mulighed, at vi kan vise, hvordan laver vi nogle fede undervisningslokaler og nogle fede miljøer, som er med til at understøtte en mere kreativ og praksisnær undervisning, som de også skal arbejde med ude på skolerne. Med en bred vifte af tilbud for både undervisning i designprocesser og teknologiforståelse, samt fritidstilbud som TechHub og Opfinderklub, er Makerspace blevet et samlingspunkt for hele byen.